Velkommen til Kajakhops julekalender. Tidsforflytning. Vi skal spare kræfter. Det er helt til det drejer sig om. Så vi skal simpelthen sørge for, at den øverste arm skal have ro. Og det kan vi gøre blandt andet på den her måde her. Så vi lægger den ene i den nederste arm. Dækket. Og så kører vi sideforflytning her på panden her. Så får vi slappet af i armen her. Vi så til den anden side her. Vi skal spare nogle kræfter. Og vi lægger den på her. Og fordelen er også, at vi kan følge med, hvor vi skal hen af i vores sideforflytning. Og det er rigtig godt at have støt på panden her. Tak for det.